That's sweet. Oh. Det er ikke med mus. Numse, mus. Det må man ikke, det der. Oh my god, der er en abe. Fuck. Åh nej. Abe. Du kan også filme med min. Kan man virkelig det? Jeg har Timo. Mor i message. Hvad skriver mor? Var det ikke mig, der fik det til at sætte emojis ved siden af din mor? Det var det, fordi jeg kunne se emoji, og jeg havde min skeletinforstå, hvor der er ild, og der er sådan en kravling. Og jeg havde mine terne grå bukser på, og du havde smiley-skot på, havde du? Jo, det havde du. Og beige bukser. Mor, hvad er det? Nej. Mor gider ikke til mig. What? Seriøst? Jeg synes, det er en gave til mig, det her. Oh my god, thank you so much. Hvad sagde du om min mor? I'm gonna be fucking minion. Jeg tror... What? Jeg fik min læbe, så jeg fik lige alt min slagl. Alt min slagl. Slag. Lavl. Nej, tavl. Slag. Favl. Savl. I have the biggest forehead ever. Do you have a cookie? No. Jeg gør hele min arm gul med den der tus. Jamen, så stille. Det kan også huske, når du laver min hestale til svømme. Gør det lige sådan ordentligt på mit øje. Bare gør det over mit øje. Sådan det. Pretty bitches love me and ugly. Og du skal så stille. Klares lange, tykke Rapunzel-hår. Bro, I look sexy. I thought you took the black one, bitch. Okay. Gør det bare med livet. Altså, hvis du... Ja, tak, Clara. Så lige den der vand. Det skal blive sådan vådt. Undskyld. Prøv, jeg kan ikke løfte mit hoved op. Vil du ikke slette sådan alt din... Ikke en sang. Book i Hotels.coms app. Find den perfekte... Papaya! Low battery. Tu l'hai bella con la papaya. Low battery. Jeg siger også! What the? Du siger low batteri. Low battery. On the booking.com app. Snaps. Det tog dig 43 minutter. Ja, det. But it's worth it. Ja, det er værd. Og så siger lige tak til Clara. Tak til Clara. Tusind tak. Og så laver en andet video. Tak til Clara.